Kommer lige en gang til rundt, ja. Ja. Og så kig lidt i spejlet, hvordan du rider dernede, ikke også? Når du rider rundt, og så se, går du nu afslappet i linjen. Altså, bliver du lidt for spændt i nakken, så firer du lidt på tøjlen. Og have tillid til, at den skal nok gå rundt med dig. Det ved jeg. Det er bare et spørgsmål om at lære hinanden at kende lidt tid, og så skal det komme. Det er rigtig godt. Så kommer den næste op ad midten. Og du er inde i LC1. LC2. Ja, det er rigtigt. Og vi er startet. 6. Lidt mere energi kunne jeg godt ønske i den indføring der. Og liveretning også. Så skal vi lave en volte. Og der vil jeg sige, at den falder en lille smule på næsen. Og når jeg siger det, så er det fordi, at den må godt gå en lille smule mere op ad bakke. Altså nakken lidt op. Og rolige hænder. Og der giver jeg et. Der må også godt træde lidt mere over sit eget spor. Lidt mere energi. 6. Og så skal vi lave slangelinje. 2 buer. Ja, jeg kan jo godt huske, at du havde et lidt etterprogram før. Nu er vi jo kommet lidt op i graderne. Altså nu er der kommet lidt flere buer på, og der kommer også galop i det her program. Sådan, ja. Ej, var det godt. Det er tæt på, at jeg finder 8-tallet der. Men jeg bliver nok på 7. Fordi at du kom til at vise lidt med hænderne der på et tidspunkt, der var lidt urolige hænder. Det er nok ikke noget, du lige har tænkt over, men jeg så det altså. Og nej, det klarer det her. Ja, vi render dem bare efter. Vi skal have skridten. Jeg har set den første del af skridten, og så jeg 4 skridt inde på midten, fordi jeg skulle lige se men, på kritikken, men du er i hvert fald på et 7-tal igen, som du var før. En god afslappet skridt. Så prøver vi at komme i galop til venstre, og den, man kan sige, markerer sig ikke så meget i anspringen, så der er et 6-tal. Man kan godt komme lidt mere præcis lige efter, at der er trykket til. Og lagt benene til. Ja. Og så skal de bruge en nøgle. En lille smule uskud i det, vil jeg sige. Den må også godt være bøjet lidt mere, så der er på 6. Og så overgang igen heroppe, er den lidt ovenud. 6. Og så skal vi ind over. Ja. Og så fortsætter vi. Godt. Den blev også lidt i gang i, altså venstre op, og så højre galop til, eller anspring til højre. Et 6-tal. Marker anspringen lidt bedre. Hvis nu du holder den takt der og balance, så, ja, så går, det var sødt. Men det kan vi ikke, altså den kan hænge lidt i banen, og det kan være banen, der er lidt ulige, og det kan også være, at den taber takten, altså men den glemmer, at den skal gå på det ben. Altså der kan være mange ting i det. Støtten har heller ikke været god nok på det indvendige, så det er et 6-tal snubler, vil jeg skrive. Det ved du godt. Ellers så havde du fået 7. Ja, og så et overgang hernede, 7. Og så kommer middelstavn. Skal vi vride godt frem. Ja. Du passer lidt på 2 spor ned ad langsiden. Det må du godt skrive. Og så kommer vi op, og det, er også, det gælder nemlig også op ad midten. Så det er et 6-tal. Og der er stadig ingen paradedej. Det laver vi bare heroppe. Hvad synes du selv? Nu spørger jeg dig. Hvad synes du selv? Var det bedre, eller var det dårligere end før? Det var dårligt, så var det mere Rigtigt. koncentreret. Rigtigt. Godt. Det er godt med selvkritik. Og så ved du også, at dine point bliver en lille smule lavere. Ja. Ja. Hvor skal vi trække dig hen? Hvor vil du synes, man skal trække dig hen? Er det dig, eller er det ponyen? Jeg synes, det er mig. Lige præcis. Godt. Du fik det ikke til at flyde programmet. Nej, det er rigtigt. Og det blev der var lidt, så tabte noget der. Og så, ja. Enig. Det er lidt over 60%. Det er ikke mere. Det er jo ikke så godt som før. Men det er godt, du er selvkritisk. Og du ved selv, det er ligesom det der, men jeg ved godt, hvad jeg får i skolen også, ikke? Af karakter og sådan noget. Det ved man som regel selv. Jeg kan godt mærke det. Lige præcis. Lige præcis, ja. Jeg vil stadigvæk give den 7 gangarter, fordi den har jo stadigvæk 3 gode gangarter. Men så går jeg så lidt ned på 6. Takt fra lidt utakt. Den må godt være lidt mere 6 også. Den bliver både lang, nogle gange slapper den af, og andre gange så går den der, ikke? Og
Den er sådan lidt rolig foretag. Ja. Lydighed. Måske et syvtal. Den er rimelig lydig nok. Den kan jo ikke gøre for, at du er koncentreret. Hvad skal du have? Hvad vil du se? Vil du godt give dig en karakter? Tør du? Nej. Nej, jeg giver dig 6. Og lige netop det, som du selv bemærker, det er koncentrationen. Jeg skal også lige, bare de der 5 minutter, du er inde, så skal man lige, yes, nu skal jeg lige rette mig op og sætte mig op til det der, ikke også? Uden selvfølgelig, at det bliver for balletagtigt, eller bliver for kunstigt, ikke? Det skal jo være naturlig holdning. Men du havde ikke rigtigt, du sad sådan lidt, ja, ikke så lige og pæn som første program. Det er over 60%. Du skal nok få en procent. Det ved jeg. Ja, men det der med flætningen, hun var flettet op, men i trailer, der havde hun Ja. lidt udsat og rystet sig. Ja, det er, Så vælger jeg bare at melde sig. det er fint nok. Det er fint nok. Jeg kan se, du har gjort dig umage og har gjort din pony klar til at starte i dag. Og du er også selv klar til det. Men det der, at skulle overveje selv, skal jeg starte 2 program, eller skal jeg nøjes med 1? Det kan du selv gå og tænke lidt lege lidt med. Er du oppe i middelsvær og Grand Prix, så vil man jo tit og mange gange kun starte et program. Det er også meget svære programmer, og det er hårdt for hesten. Altså sådan en Grand Prix speciale eller en ny Grand Prix, de puster lidt bagefter, skal jeg lige så sige. Men det kan du jo se, når der er nogle... Ja, det synes du tager holde det i dag, for eksempel. Der kan du se det hjemme, ikke? Men held og lykke med din pony. Og det er godt, jeg kan godt lide den måde, du selv tænker også over det ridt. Når man... Det prøver jeg ligesom at få frem mere sådan noget, ikke? Så det er ikke altid dommeren, der er dum. Nej, men vi er enige om det. Tak. For det.